større, så må man kun stå her, hvis jeg men jeg vil også gerne på Kultur- og Fritidsudvalgets vegne sige tak til Aarhus Speedway, Varde Arena og så videre. Hele den turbulens, der er sket. Jeg er så heldig, at jeg har været med fra starten efter kommunesammenlægningen. Og jeg husker også, at vi har været indkaldt til møde, vi var vist nogle stykker fra dengang for det pågældende udvalg, at det har gjort rigtig ondt på et tidspunkt. Det sidste mesterskab, det var i 1999, men så er det jo så også, at det show must go on. Og der var det igen med banen og var usikkerhed og så videre økonomi. Der var flere ting, der gjorde lidt ondt. Og vi prøvede forskellige muligheder. Og så var der sådan en ro i en periode. Og så pludselig, det er ligesom nogle planter, når først de får vand på en eller anden måde, så fuh, er det varme, så springer de ud. Og det er det, jeg føler, der er sket med klubben. Fordi I virkelig har fundet frem til de personer, som kan være med til at bære det. Det er ikke kun få personer, jeg er fuldstændig enig i det, vi har sagt. Det er rigtig mange, der står bag. Og jeg synes, det koncept, de har lavet, hvor vi andre også må få lov til at komme ind over og være en del af det, og hvor I så sandelig også er opmærksom på, at I får det støtte her fra kommunen af. Det gør I rigtig godt. Og jeg skal lige afsløre, I skal nok få et nyt skilt til banen til næste år. Det ser jeg godt. Men vi skal have nyt logo og sådan noget, så det skal vi lige have opdateret lidt. Men samtidig med, så har jeg også været personligt meget benovet over den indsats, den måde, man organiserer sig på. Og de har taget imod. Det er hjertevarme uden lige. Og det gør jo godt. Men samtidig med, lægger man også mærke til de mange frivillige, der er derude. Og jeg kan huske, der var en, der kom hen og spurgte. Og det var en frivillig, som... Det er jo lige det chance, at det liv vedkommende havde. Jeg kan ikke komme mere. Kan du komme mere? Nej, det er næste torsdag, jeg kan komme mere. Og godt, så kommer du igen, ikke også? Altså livskvalitet, både for dem, der er stærke, men også for dem, der er svage. Og det er ikke alle, der har fået øje på det, men det har I. Det giver resultater. Ingen kan selv, sammen kan vi det hele. Hjertes lykke alle sammen. Tak.